Hej YouTube og velkommen. Det her er en lille bitte guide om hvordan man får, hvis man nu er meget doven til at levele, ligesom mig. Jeg orker simpelthen ikke levele. Man leveler op til level 30, og så er man bare ved at dø, mand. Altså. Og selvfølgelig lidt længere op og måske lidt længere nede. Men det at den her video den skal handle om, det er simpelthen at det her WoW simpelthen gjort, eller det her Blizzard, og som er også WoW, har gjort en fordel måske, hvis at man nu er lidt doven til at levele. Så kan man måske farme et rare, som at der er heroppe i Pandaria, så man skal næsten være level 90, og så 89 tror jeg man kan tage den. Og så er den heroppe, og den kan simpelthen droppe en elixir potion, sådan du får 300% mere XP. Og det er en del mere. Altså det kan virkelig hjælpe dig, og det er selvfølgelig er den rare drop, men jeg har fået den op til flere gange, og altså det er ikke det sjældneste der er. Altså, men den er rigtig dejlig at have, fordi så hvis man lige har lyst til at levele eller noget, og så kan man bare lige levele rigtig hurtigt, virkelig hurtigt. Så det kan klart anbefales, og den er heroppe. Det er en stenmand på en måde. Så yes, det var bare det, og husk at like og subscribe, og så skal der nok komme nogle flere videoer, nogle guides, måske nogle, selvfølgelig nogle, nogle gaming videoer og vlogs og alt det der, og tutorials på designs, på introer og alt det der. Det vil jeg også meget gerne lave, så husk at subscribe og like den her video her, og så skal der nok komme mere ud. Hej hej.